Den følger jeg tilbage, og så til en anden udstilling for at få det med på botten, ikke? Og så her, der er så... Ja... Den hedder Dårdyr og Ulv, og det er sådan et par dårdyr, så ulven der kommer, ikke? Og så truslen fra den overmagt fra Tyskland, som vi møder, og som også går ind på vores personlighed. Og så har jeg hørt folk, der mente, at de var en ulv over i Jylland, og nogen oppe i Nordjylland mente, at måske ville bare ulve, blev bange for, at de var det, for jeg ved ikke hvad. For jyderne har naturligvis som har meget at sige, at de har været svært, så der har været mange derovre. Men altså på Fyn, der tror jeg nok, de har jaget. Der var knap så mange, men på Sjælland, det siger de jo, at det var en hund. Det ved de ikke, for det blev sagt under den sidste regering. Og der var de jo fjendtlige over for en hund. Er det så en hund, kan vi spørge, og kommer der slet ikke noget til Sjælland af nogen andre? Det er jo et spørgsmål, om den bliver jo også krigsførst, det er hunde, ørne og vildsvin. Det tværtimod også står igennem på mange måder, også på Sjælland. Også med folk, der rukker ind i boliger, der er i ørne og den slags for at lede. Altså det har vi blevet advaret mod som næse i bygninger, og det er også noget, vi lægger mærke til. Skal vi have det? Men det her billede, det er sådan set lidt inspireret af tegneserie, hvor man har den der bambi, der bliver bukket af en hare, og så er sådan folk, som ikke har billedet. Vil jeg ikke have ville lave sådan et sofa-stykke, hvor jeg redegør for, den er jo meget smuk og rådhørt i alle sine detaljer, men jeg vil tage den sådan fra en sovesæde, ikke bare med den lige står og kigger, ikke? Og så sådan, så man genkender den, ikke? Og så den der.